Nedtællingen den er i fuld gang. Om halvanden time så spiller Danmark mod Kroatien ved VM i Rusland. Vinder vi, så er Danmark videre. Taber vi, så er VM-drømmen forbi. Så kan det danske hold godt pakke sammen og rejse hjem. Kasper Tulstrup, du står sammen med de mange tusind fans på havnen i Aarhus. Kan du fornemme, at det er en helt særlig kamp, der er i vente? Ja, det synes jeg. Stemningen er rigtig, rigtig god, men den er også sådan lidt nervøs. Jeg har været nede og set de andre kampe hernede, og det er ligesom om, der er noget ekstra på spil i dag. Folk er også kommet i rigtig, rigtig god tid i dag. De regner jo med fuld plads her, som der har været til de andre landskampe, altså 10.000. Lige nu der sidder folk og lader op med øl og med pizza og sushi, og så ser de den anden 8.-delsfinale mellem Rusland og Spanien. Men stemningen er god, men man kan så godt mærke, at der er noget ekstra på spil i den her kamp. Ja, der er mange, der følger den her kamp herhjemme, enten på storskærm eller her i ruden på DR1. Men der er også danske fans, der har taget den lange vej til Rusland for at støtte det danske hold på lægterne. Op mod 1.000 danskere er på plads. Mathilde Kimer har mødt nogle af dem, og en af dem har en ganske særlig historie. Den er lidt tung at træde i gang, den røde mountainbike, når aftenen før bød på vodka og fadbamser. Men Claus Andersen fra Sydfyn får nu alligevel skub i kæden. Jo, altså jeg valgte jo at tage en tur til Rusland på min cykel, fordi at en ting, jeg elsker at se fodbold, jeg elsker at cykle langt, og så er det samtidig med første gang siden 1917, at det har været muligt bare at rejse frit rundt i Rusland for en dansker. Næsten 2.000 kilometer har han okset rundt for at følge det danske landshold. Jeg er fodboldnørd og rejsenørd. Så det er kombinationen af at komme ud og rejse og ud og se noget fodbold samtidig med, der bare giver den perfekte kombination. Selvom Danmark har spillet sig i 8.-delsfinalen, er mængden af danske fans skrumpet noget ind. Men når man hører til den hårde kerne, der har været med hele vejen, så er der velkomstsang på caféen. Jeg synes, stemmen er rigtig god, og den er... Der er også mange danskere, det er jeg rigtig glad for. Som en, der har fulgt landsholdet i mange år, så er det også fedt at se, hvor mange unge gutter, der kommer her. Der er formentlig nogenlunde lige så mange fans i dag, som til Danmarks allerførste kamp. Og de er fuldstændig klar på at heppe holdet videre til en kvartfinale. Kroaterne er også et hold, der er et humørhold. Så måske kan vi tage dem på sengen. Vi er røde. Vi er hvide. Vi står sammen. Ja, Mathilde Kimer, du har altså været sammen med de danske fans det meste af dagen. Er din analyse, at de har lavet lige så godt op til kampen som de danske spillere? Analyse er måske et fint ord for det. Jeg vil sige, at de er rigtig glade, og de har sørget for ikke at dehydrere her i Nizhny Novgorods sommervarme. Men vi kan jo spørge en af dem. Johannes, du går med til at fortælle. Hvor klar er I egentlig, jer fans? Altså i en skala fra 1 til 10, 10,5 vil jeg sige. Altså vi har drukket siden klokken 1 i dag, så stået på vodka, øl, også lige lidt vand for at sørge for, at man ikke er helt kold. Men vi er så klar. Og hvad med kampen? Hvad skal vi regne med? Hvordan ender den? Altså, man fristes jo til at sige, at den her kamp, den minder lidt om en vis kamp for 20 år siden. Jeg så, da jeg var 9 år gammel, hvor Danmark også mødte et hold med en masse verdensstjerner. Alle tænkte, Danmark kommer til at tabe. Den kamp vandt Danmark 4-1 imod Nigeria. Jeg tror, det bliver 4-1 igen i dag. Men man må så sige, når vi lige kigger rundt her, så er de danske fans altså seriøst i undertal. Hvordan vil I ligesom holde den kørende derinde? Altså, jeg tror, ratioen er nok, at én dansker gør det ud for 4 kroater. Så jeg tror nok, vi skal kunne klare dem. Det lyder godt. God kamp. Jo, tak. Og hvis man ikke lige har sikret sig billet på lægterne, så er der mulighed for at følge kampen på et utal af storskærme landet over. En af dem er stillet op på torvet i Haderslev. Her i Haderslev er forberedelserne i fuld gang. Vejret er godt, så vi kan ikke bede om mere. Udover en dansk. Forberedelser til det, der forhåbentlig bliver en rød-hvid fest af de helt store. Det er også det vigtigste stik ud over skærmen her. Det er jo kold øl. For når det danske landshold lidt senere forhåbentlig banker kroaterne, vil kampen blive vist på en 15 kvadratmeter storskærm her på pladsen i Haderslev. Det bliver en fornøjelse. Det gør det sammen. Vi glæder os helt vildt. Og storskærme som den i Haderslev er blevet sat op i flere byer landet over. Blandt andet her på Gammeltorv i Aalborg, hvor tusindvis af nordjyder har fulgt VM og gør det igen i aften. Det kunne ikke blive bedre. Jeg synes, det er skide godt, at de har taget det initiativ med at stille store skærme op. Så når der så Danmark spiller, så er det ikke særlig godt at være min højde, for så bliver det svært at se skærmen, men så må man hoppe lidt og rykke sig lidt. Så.
så er stemningen i hvert fald i orden. Jeg forestiller mig, den der den skal være i hjørnet. Martin Karas Christiansen har også været med til at arrangere storskærm i Haderslev ved Danmarks tre foregående kampe ved VM. Vi har været 700 de andre gange, og kan vi nå det igen, så er vi jo glade. Men uanset hvor mange af de lokale, der dukker op, så handler det hele om fællesskab og en sejr til Danmark. Jeg tror sgu på det. Det skal jeg jo. Nå, Marie Jessen, du har fået en god opgave. Du skal se fodbold på torvet i Haderslev. Hvor mange bliver I? Ja, det er ikke så dårligt. Altså, til de første tre gruppekampe, som vi også lige hørte indslaget, der har der været omkring 700 mennesker her på gravene i Haderslev. Og nu er det jo en knand eller fald kamp, og det er søndag aften. Rigtig mange mennesker har fri, så jeg regner altså stærkt med, at der bliver rigtig godt fyldt op, når vi nærmer os kick-off her om lidt over en time. Og rammerne for en rigtig fodboldfest, de er her altså. Der er rød-hvide flag, der er rød-hvide trøjer. Og pladsen åbner her for en hel del tid siden, og der er altså masser af aktiviteter, som folk kan hygge sig med for at varme op til kampen. Hernede bagved har vi noget kæmpe dart med fodbolde, der er hoppeborg til det mindste. Over bagved, der kan man nyde skyggen lidt, hvis man altså har fået nok af varmen, for det er altså rigtig varmt. Men det var der også i sommeren 92, så hvis man er lidt overtroet, så kan man jo knykke sig til det håb. Her i varmen er det jo godt at få noget væske, og det har vi herovre i Proviantbaren, både med og uden alkohol. Og der er selvfølgelig også sønderjyske ringriderpølser. Kronen på værket skal vi jo så til. Det har vi heroppe. Det er storskærmen. Den er 5x3 meter. Det er altså her, vi snart skal se de danske helte. Og som I kan se, er folk jo mødt op i god tid for at se, om ham her, eller måske ham her, kan være med til at sikre Danmark en plads i kvartfinalen. Haderslev er i hvert fald klar, og det håber vi også, de danske drenge de er. Det er godt at høre. Og fra toget i Haderslev, der hopper vi til den kroatiske by Split. Her er troen på det nationale helte stor. Til gengæld så giver man ikke mange bøjet femører for det danske holds chancer. I think we will win because we have more quality players. I think 1-0. I expect something about 3-1 to Croatia. Ja, Sabrina Bøjsen Møller, du skal i den grad se kampen på udebane. Er der godt gang i de røde-hvide skaktern i Split? Det skal jeg lige love for. Jeg vil nærmest kalde den kroatiske selvsikkerhed for uhyggelig. Der er ikke en eneste af de rigtig mange kroater, jeg har talt med i dag, som er usikre på, at de slår os i aften. Flere af dem siger, at de er faktisk sikre på, at de går hele vejen videre til finalen. Prøv for eksempel også at se aviserne her. Ja, Kroatien, vi går videre. Og den her, vi går hele vejen. Og lige her midt i løvens hule, midt i Split, hvor der netop er scoret til straffe, der sidder der intet mindre end et 11-mandshold hele vejen hjemme fra Danmark, som har taget turen herned. Prøv lige at fortælle mig, hvordan er I blevet mødt af kroaterne i dag? Det har virkelig kun været positivt. Folk, de vinker, de dytter og de smiler. De vil faktisk rigtig gerne snakke med os, fordi de kan se, at vi kommer fra Danmark. Så det har virkelig kun været positivt. Hvordan er det at opleve det her, altså kampen mellem Danmark og Kroatien, lige midt i Kroatien? Når man nu ikke kan være i Rusland, så er det jo rart at være i det land, hvor de skal møde dem, de egentlig skal møde, Kroatien. Så man vil håbe, det bliver en rigtig god kamp. Hvad tror I, den bliver? Jeg tror 2-1. Jeg tror, det bliver ligesom den her. Det bliver afgjort i strafsparkskonkurrencen, og Danmark vinder den. Vi krydser fingre. Rigtig god kamp. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så kan du altså se kampen her på DR1, der er kampstart. Klokken 20.